Soldatens juleaften af Willy Sørensen. Og her er vores agenda. Først vil vi gerne give et resumé af teksten, derefter vil vi komme ind på tema, fortællertype, sprog, billedsprog, eksistentielle træk og budskab. Men først er resumé. Historien handler om en soldat ved et antiluftskyts, som skal bombe en republik juleaften. Han hopper af flyet i en faldskærm med bomben i hænderne, og på rejsen ned igennem, der møder han 4 engle og gennemlever derved nogle af de her essentielle stadier, altså spidsborgeren, æstetikeren, etikeren og den religiøse. På et tidspunkt giver han bomben til englene, hvorefter de bringer den op til Gud. Han bliver derefter sat på jorden i den hvide sne og møder en mand, som skal forestille Gud. Og Gud fortæller ham, at han kender den evige sandhed, og han vil gerne dele den med ham. Men soldaten vælger bomben, men havde egentlig muligheden for at vælge en meningsfuld tilværelse. Og som der står i nogle sidste linjer, så står der, den hårde ensomme bombe, som dirrede som et hjerte. Ja. Og så til temaet. I soldatens juleaften er der 2 kontraster mellem at skulle følge samfundets normer og gøre sin pligt som soldat, eller man skal følge sin egen holdning og tage stilling med sit eget liv og mening med det. Og soldaten han befinder sig på den måde mellem 2 modsigende stadier, og det vil sige mellem liv og død, hvilket også er det samme som eksistentialisme. Ja, og i soldatens juleaften, der har vi med en tredjepersons fortæller at gøre, da han har en ydre synsvinkel, og da han befinder sig midt i handlingen. Og der har vi 2 eksempler på, hvor man ser, at handlingen ses udefra, hvor der står, at på bagsædet sad en ung soldat med en bombe på skødet, og den bombe var så indholdsrig. Og ja, så ser man også et eksempel på, at han befinder sig midt inde i handlingen, hvor han siger, jeg vidste, sagde soldaten Mut, for han kunne nok høre, at og så videre. Og nu til sproget. Sproget i soldatens juleaften skildrer tydeligt de her karakteristika ved Willy Sørensens måde at skrive på. Indledningsvis, der gør historien, der ser man et tydeligt eksempel på sådan en meget naiv og eventyrlig og nærmest barnlig skrivemåde. Ved følgende eksempel, hvor der står, når der skal kastes vigtige bomber ned, gør man det gerne i juleaften, for så har de unge soldater ved antiluftskytset let ved at få uvedkommende tanker, så de slet ikke opdager bombemaskinerne, selvom de er store og pompøse. Og her kan man se ved de understregede ord, at han bruger adjektiver som vigtige og store og bombemaskiner, i stedet for at bruge de her termer, der egentlig findes inden for det her. Andre eksempler på det her også er, at han bruger det her mere naive og barnlige sprog, og også bombe på skødet. Man ser jo tydeligt, at i rigtige situationer vil en soldat aldrig sidde med bomben på skødet, eller ødelægge hele fjendens land, som der står. Samtidig så bliver han også sådan lidt fremmedgjort over for sig selv i forhold til den her. Man ser også den angst, der er ved ham, og han reflekterer meget over livet på en måde. Som for eksempel også soldaten vil styrke sig ved at tænke på sit livs skønneste øjeblik, men pludselig kunne han ikke huske, om det var ham selv eller en anden, der havde oplevet det. Han står altså ved en skillelinje, og den her spaltethed er tydelig som skildret, kan man sige, eftersom han ikke helt kendes ved sig selv, og ved ikke, hvilken person han egentlig er. Og så også, da han senere siger, at hvorfor vil Gud ikke kendes ved os mere. Og som sagt, så kommer der også senere hen eksempler på det her barnlige og naive sprog, som for eksempel en ABC-bombe, som i det her tilfælde skal forestille en atombombe, og så også, at de jonglerer eventyrligt med vingerne, de her engle, samtidig med, at han slog en knaldende lussing på den nærmeste engles kind, som egentlig er en meget hverdagsagtig måde at skildre det på, men bagefter så er de ligesom hun op til 2 store hæslige blodbylder, hvilket er rimelig eventyrligt. Og til sidst, der vælger han at være æstetiker, da han siger, at til Gud har man ikke nok beholde hans sandhed lidt endnu, fordi han ikke er klar til den. Men også igennem hele historien gør han også meget brug af ironi, og der er også den her store kontrast eller overdrivelse i selve overskriften, fordi en soldats juleaften vil man ikke forbinde på den måde sammen, da en soldat er en, der er i krig, og en juleaften måske er mere af hygge derhjemme. Yes, og i teksten forekommer der også meget billedsprog, hvor man blandt andet ser brug af metaforer, hvor man ser et eksempel med himlens spæde sne. Der forekommer også metonymer, hvor man ser et eksempel med de store skygger rundt om øjnene så tydelige som brillestel. Og der er også en del symboler,
Og det ser man ved eksemplet, soldaten er et symbol for Jesus, fordi han bliver sendt ned juleaften, og derved også kan lidt symbolisere ham som frelseren. Ja, og så bliver der også gjort brug af personifikation, da der står, at der tændes skinnende sole i englenes himmeløjne. Og besjæling bliver der også gjort brug af i starten, da der står, at flyvemaskinens mandligt brummende farvel. Og som sagt, så indeholder den her historie mange eksistentielle træk, og ham her hovedpersonen, ham soldaten, han gennemlever faktisk mange af de her stadier i løbet af historien. Til at starte med er han helt klart spidsborger, hvilket også ses ved det her eksempel. Derfor havde den soldat, der var dygtigst til at springe ud med faldskærm, fået ordre til at springe ud med bomben, og så sprang han naturligvis. Han parerer altså ordre, og han gør, som han bliver fortalt, hvilket egentlig er det spidsborgeren gør. Han tænker ikke videre over konsekvenserne. Samtidig bliver han også etiker i løbet af historien, da han på et tidspunkt står ved en skillevej, om englene skal have bomben og give den til Gud som en gave, eller om han skal flyve lige videre med ned med den og ligesom ofre englene. Og der realiserer han ligesom, at englene faktisk vil dø, så fremt at de følger med ham. Senere hen i historien, helt til sidst, der vælger han at bliver han æstetiker, eftersom han vælger bomben. Han parerer altså stadigvæk ordre og går tilbage, også lidt til at være en spidsborger igen. Han havde muligheden for at vælge den her meningsfulde tilværelse, den religiøse tilværelse, hvor han havde fået den endelige sandhed. Men han valgte den fra. Ja. Og som sagt, så befinder han sig imellem to stadier igennem hele den her historie her, hvilket også er typisk eksistentielt. Altså han er fanget i sin egen eksistens, han skal træffe et valg, og han bliver ligesom defineret ud for de valg, han tager. Man kan sige, at englene er symboliseret ligesom mellem himmel og jord, at de kan ikke komme op i himlen, men de kan heller ikke komme ned på jorden. Og han er fanget i det her liv og død, altså intetmandslandet. Og som sagt, så defineres man ud for de valg, man tager. Og igen vil man også kunne se, at den her spaltethed også ligesom er der. Da han skriver tiltalt på et fremmed sprog, eller var det hans eget? Altså igen, så er han ikke helt sikker på, hvem han er, og altså, hvad hans formål er, kan man sige. Og endelig til slut kan man sige, at han faktisk bogstaveligt talt kaster sig ud i en meningsløs verden, da han kaster sig ud i den her intethed. Ja, og budskabet i teksten, det er både en kritik af egoismen, og det, at man også defineres ud for de valg, man tager, og at der er en konsekvens ved de valg.